hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby U19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Kvas, I vinder 3-0 over Esbjerg i dag. Hvorfor endte det, som det gjorde? Jamen, det gør det egentlig, fordi at vi har et pissegodt hold, og vi arbejder sindssygt godt sammen, og er mega kyniske foran målet og score på de chancer, vi har. Og du er selv blevet omskolet fra angriber, og så er du lidt 10'er, så er du lidt 8'er, nu er du 6'er. Ja. Hvordan kan det være? Jamen, efter en lang dialog med vores træner, så er vi blevet enige om, at den her position her, den er helt vildt god til mig. Fordi jeg kan udnytte mit løbemomentum og mit sindssygt gode presspil. Så det er helt sikkert bare blevet en fordel for mig, at jeg er kommet derned og spille. Ja, hvordan har du oplevet, det ser ud til, at det falder dig ret naturligt at spille på den? Ja, men altså, det gør det også. Jeg startede min karriere med egentlig at spille midtbanespiller. Så jeg har prøvet det før, og ja, det er bare fedt at være mere på bolden. Og du spillede også på din nye position på U19-landsholdet forleden. Vel også et skulderklap til, at du gør noget rigtigt? Jamen, helt sikkert. Det ser jo rigtig godt ud, efter jeg er kommet ned på min nye position og har været lidt mere oppe med Superligaen i nogle træningskamp og nu også landsholdet, så det ser rigtig godt ud. Og lader en af dine holdkammerater komme back i dag. Han sidder derovre, og jeg skal snakke med ham lige lidt. Hvordan synes du, at Juel gjorde det i dag? Og Max, han kommer ind og gør det rigtig godt. Han har haft et langt skadeforløb. Han kommer ind og ligner en rutineret spiller, og man kan slet ikke se på, om han har været ude så lang tid. Så kæmpe skulderklap til ham. Altså, han gør det godt. Max, endelig comeback. Kan du ikke lige prøve at sætte lidt ord på den lange skadespause, du har været igennem? Jo, altså, det har været hårdt, og jeg har virkelig savnet banen og holdet og ja, bare at spille fodbold generelt uden nogen problemer. Og det var dejligt ligesom at kunne så gå ind i dag og så bare vise, at det kan holde mit baglov og faktisk synes jeg lave en god præstation. Det er fedt at komme ind i nogle nærkampe igen og ligesom vise, at selvom jeg har været ude, så kan jeg stadig godt være en del af det hold og spille med på det niveau, som det kræver. Ja, hvordan har det været mentalt at være ude så længe? Også fordi, det var vist ikke noget, du regnede med, at det skulle blive så lang en pause? Nej, overhovedet ikke. Det har været hårdt. Det har virkelig været hårdt, men jeg har været ude i flere perioder i altså 2 år, hvor det var sådan lidt on off. Så jeg vil sige, at jeg er blevet altså, ikke vant til det, men jeg har fået en fornuftig tankegang i forhold til, hvordan jeg kommer over det, og en tro på mig selv i, at det nok skulle blive godt igen, også selvom det selvfølgelig kræver tid, så har jeg altid vidst, at det var hver tidspunkt, hvor jeg kommer tilbage, og det regner jeg stærkt med det nu. Og så må jeg bare gribe chancen. Ja, hvad synes du, du fik vist trænerteamet i dag? Jeg synes, jeg får vist, at jeg er god i min nærkamp, og at jeg går ind i duellerne, og at jeg er rolig på bolden, ikke laver så mange fejl, ikke stresser, og jeg dirigerer mit hold, og ja, viser, at jeg er en del af det. Og nu hørte vi jo Kvasniak lige sætte lidt ord på dig, hvis du skal sætte lidt ord på jeres nye sekser. Jamen det er virkelig fedt at have ham der. Han er hele tiden spilbar, og så er det fedt at have en, der kan presse så godt, som han kan. Det giver en ro ned i forsvaret, en god støtte, så det bliver 100 gange nemmere for os, og det får os til at se bedre ud, fordi vi har en spiller, der ligesom kæmper, og både offensivt og defensivt er overlegen. Fedt. Tak for det, Max. Perfekt.